hvad skal der ske i Danmark? Den her rap går til alle, der bor i Danmark. Ja, come on, syng med. I Danmark har vi demokrati, så det er lige meget, om du stemmer på Dansk Folkeparti. Uanset om du hedder Anders eller kommer fra Randers, har du lem nok til at stemme. Hvad sker der? Jeg synes ikke, jeg kan se nogen, der er god for at stemme, så nu putter jeg musik på. G, stik mig et beat. Så gerne. Ja, kom så. Syng med. Kom nu. Yeah. Ja, kom så. Vi synes, du skal gå ind og stemme, så du ved, hvordan DK's fremtid kommer til at ende. Det på højre eller venstre, og for din søstre med. Er du unge bare eller bare tjener du mange eller ikke cash, eller samler du bare på trash? Ja. Vi opfordrer dig til uanset hvad til at lette rundt og gå ned i den boks for at stemme. Så gør det nu. Det er måske din fremtid, der ligger i den boks. Så kom nu. Ja, I hørte mig. Kom nu. Jeg har sådan en digter og sørger for sine pligter, men han har nok elev til at stemme. Hvis du er ligesom sig, som jeg har sådan, så gå der ned og stem. Ja, hvis I stemmer, giver vi penge til alle dem, der har valgt en kampagne. Vi slutter af med, I må have det derude. Jeg vil gerne takke alle mine fans, og særligt mine producer, Emma, Nina og Anne. Giv mig lige en salve. Vi ses med stemmeboksen. Ha' det. Holla.